At være street er at køre den cool stil fra start. At være street er at tage de penny og rokke dig ud af. At være street er katten, der sidder omvendt på vej til skole. Det kører for dig. At være street er niveauet, der stiger max, så din rang bliver højere. At være street er at have en bagtanke bag. At være street er at være og ikke at være helt dig selv. Det kører for dig. At være innovativ er selve bagtanken bag. Den switchede tankegang. At være innovativ er at finde det, der virker. At være innovativ er accept for dine fejl. At være innovativ er at skabe det. Det kører for dig. At være innovativ er at tro, at det lykkes. At være innovativ er at vælge din egen vej. Du skal ikke spille sej. At være innovativ er dig, der er dig. Det kører for dig. Keep going!